Kom med en lille smule mere kig, Thomas. Så tror jeg, at din pump bliver lidt mere effektivt. Giv en lille smule mere kig. Bare lige lidt mere kig. Så er du mere fat. Det var sådan helt overplat. Eller overslækket. Jeg tror, din pump bliver lidt mere effektiv, når du har lidt mere fat. Nej, det er rigtigt.